Bare lad som om du skal stå på vandet. Bare sådan langsommere og langsommere. Er det koldt? Ja, sæt dig, Stefan. Er det koldt, Lasse? Vil du have en anden strøm, eller hvad? Ja, det vil alle. Okay. Det er godt. Han kender tegnene. Han føler sig klar. Han råber, at det er koldt. Det er meget spændende. Sådan. Snoren er givet. Hey! Første! Så skal det være, Lasse! Woo! Jeg kan ikke glemme, hvor koldt det var. Jeg skal sætte det. Det er piskoldt, mand. Ja, det er fint. Ej, der er snart ikke noget batteri på. Nej, den faldt. Den er faldet. Ja, den er skide på, bare. Ja, så spar lidt på det. Nej, men Du har skiene rigtig på, ikke? Okay. det er godt, Lasse. Nu skal du bare rundt blive liggende. Du kommer op på første, Lasse. Godt nok, og Lasse han gør sig klar. Og der kører vi, der starter vi videre. Han er oppe på første igen, det er fantastisk. Og der, hey, det er dejligt! Oj, han er næsten helt op til siden. Ah! Oj, han er oppe på siden. Og så hopper han lidt over ligesom mig og vælter. Nej, ikke helt. Han bliver derude. Han bliver ude på dødningen. Han laver en drivmand. Nej. Ja, det er en rigtig god. Shit, der er bare frosne med ansigtet. Er det noget med en fart på? Er du sindssygt? Hvor var det godt filmet det der? Han kan bare lige Under solnedgangen og sådan noget, mand. Og vi er meget tæt på at være lidt tør for bånd. Hey! Og der stopper han. En fantastisk afslutning. Han glider bare ud i vandet. Stopper med vilje. Helt fantastisk.